I 25 år har Body Geometry forbedret køreoplevelsen ved at minimere smerter, maksimere ydeevnen og reducere risikoen for skader. Vores metode er videnskabeligt bevist. Specialized Body Geometry-teamet arbejder på at identificere udfordringen på cyklen, løse det gennem design og validere det med videnskabelige data. Specialized Body Geometry sko, sadler og handsker er designet til at passe til din naturlige anatomiske struktur. Body Geometry hjælper dig ikke kun med at køre smertefrit, men de er også lavet helt unikt til dig. Body Geometry sko har patenteret teknologier, der tilpasser sig til dine fødder. Tæerne har ofte en naturlig vinkling, hvor stortåen sidder højere end lilletåen i forhold til en flad hæl. Din svangbue hæver sig fra sålen. Nerverne løber tæt mellem tæerne. Hver af disse strukturer skal understøttes korrekt for at opnå den maksimale komfort og effektivitet. Varvskilen er en vinklet støtte til forfoden, der er indbygget i skoens ydersål. Varvskilen er 1,5 mm højere langs indersiden af forfoden og støtter den naturlige vinkling på tværs af tæerne, hvilket minimerer kollaps af forfoden. Der er også indbygget støtte til svangbuen i sålen, og den understøttes yderligere med Body Geometry såler. Såler fås i tre standardstørrelser, der passer til alle svangbuetyper. Tilpassede varmeformbare såler tilbydes også med retylsystemet. Hver sål indeholder en metatarsal forhøjning, der løfter og adskiller knoglerne i forfoden, hvilken minimerer sovende fødder fra afklemte nerver. Støtten ved foden minimerer kollaps, som hjælper med at rette bækkenet, knæet og anklen korrekt ind. Bedre sporing er lige med mere kraft, større effektivitet og mindre risiko for skader. Den første Body Geometry sadel blev skabt for at løse problemer med erektil dysfunktion hos mandlige cykelryttere. Der er sket rigtig meget siden den første sadel for 25 år siden. Udviklere af Specialized sadler har identificeret de udfordringer, der påvirker ryttere uanset køn, og har løst dem ved hjælp af blodgennemstrømningsmåling, trykkortlægning og komfortundersøgelser. Uanset hvem du er eller hvordan du cykler, bør din sadel aldrig gøre ondt. Vi sikrer en uovertruffen sidekomfort med former og bredder til enhver krop. Kombineret med avanceret materialevidenskab som elastanskum og 3D-printede mirrorsadler for at sikre den rette sidekomfort. Tryk på blødt væv er en stor udfordring, som alle rytter står overfor. Specialized Body Geometry sadlers former og udskæringer er designet til at støtte og kunne hæve bækkenet for at reducere trykket langs midterlinjen og beskytte det følsomme væv. Materialer som Mimic Memory Foam og mirrorsadler fungerer på to måder for at reducere trykket på det bløde væv, idet de fordeler vægten på skelettet og det naturlige pres på det bløde væv. Afstanden mellem sædeknuder varierer betydeligt hos voksne, med mænd og kvinder i begge ender af størrelsespektret. Retyldata varierer afstanden fra 90 til 160 mm. Det er vigtigt at få målt afstanden mellem sine sædeknuder for at stabilisere hoften. Specialized forhandlere anvender retyltrykapparater til at finde den individuelle bredde. På baggrund af denne måling kan de hjælpe dig med at vælge den rigtige sadelstørrelse, der svarer til dine mål. Body Geometry sadler er designet til at sikre, at alle ryttere kan finde deres perfekte og smertefri pasform. Når du kommer til sadler, er komfort lige med ydeevne, og det hele er valideret med omfattende forskning og test af ryttere. Body Geometry handsker er designet til at hjælpe dig med at styre din tur med selvtillid og komfort. Når du cykler, må dine hænder ikke blive følelsesløse eller få en brændende fornemmelse. Vores ergonomiske eksperter undersøgte udfordringer og begyndte derefter at designe løsninger. Der er elementer i din hånd, som skal afhjælpes. Form på din håndflade, nerverne og blodkarrene mellem dine fingre. Ulnernerven løber ubeskyttet langs ydersiden af underarmen og gennem håndfladen. Øget pres på denne nerve forårsager smerte og følelsesløshed i dine fingre. Når du vinkler hånden rundt om styret eller grebet, skaber du et stort pres på tværs af håndfladen. Dette ujævne tryk øger risikoen for smerter på tværs af alle fingre. Nedsat komfort på styret er lige med mindre kontrol. Body Geometry gelhandsker har målrettet polstring, der fordeler trykket på ulnernerven for at afhjælpe mod følelsesløshed.
Puden i Grailhandsken støtter din hånds naturlige form på styret og giver støtte til at beskytte blodcirkulationen, så du undgår prikkende fingre. Alle Body Geometry handsker giver mere komfort, reducerer risikoen for skader, samtidig med at den forbedrer ydeevnen ved at skabe bedre greb rundt om styret. Specialized Body Geometry udviklere identificerer udfordringer på cyklen, løser dem gennem design, validerer det med videnskab. Vores metode er videnskabeligt bevist.